Har du børn, Peter? Nej, det har jeg ikke. Skal du ikke snart have en? Altså, det er ikke lige en del af mit liv at skal have et barn, så altså, ikke med den livsførsel, jeg har kørt. Og så alligevel så skete det, så da hun så siger, at hun er gravid. Så siger jeg, sådan noget pis, det har jeg ikke lige planlagt. Så min første tanke, det var, at det lort, det skal jo bare fjernes, for jeg ville være en lortefar jo. Hvis jeg ikke kunne styre af alkohol, hvordan fanden skulle jeg så kunne finde ud af at være far? No fucking way, jeg skulle være far. Så måtte jeg jo pænt gå med op til sådan noget scanning. Så kunne jeg så se, at der lå sådan en lille klat derinde på en 6-7 cm. Jeg tænkte, hvad fanden er det? Ja, det er de barn. Okay. Fra den dag, så ændrede jeg fuldstændig mening. Og kæft, jeg skal være far for fanden. Da hun så endelig skulle føde, tror det tog 6 timer, så havde hun jo fået ham ud. Så der står jeg lige pludselig som nybagt far. Værsgo, jeg havde lige sådan en lille køgeklump på 4,5 kilo. Så stod jeg og kiggede på ham, og han fik øje på mig, og kæft, han så da godt ud, han lignede jo mig.